De her fantastiske nåletræer vokser her i 1500 meters højde. Og de har, fordi de har så fugtigt og varmt, så har de sådan nogle spændende stammer med en rigtig masse spændende farver med forskellige alger og gevækster, der vokser ud. Så er alt lige fra helt neongult, grønt, orange, gråt. Der er alle mulige farver. Det er meget inspirerende at se de her stammer og bruge dem i sine malerier. Fordi alle de her farver bliver meget gode og blande sammen. Fordi de er jo her jo helt naturligt. Og derfor så er det mit råd at gå ud i naturen og samle noget inspiration. Man behøver ikke helt at tage til fremmede lande for det. Man kan også bare gå en tur i sin egen skov og finde de her spændende steder.